f x er lige med 7x minus 5. g af er lige med x i tredje plus 4x. Og vi skal finde f gange g af x. f gange g af x. Det første, vi skal være opmærksom på, er, at f gange g af x betyder produktet af f af x og g af x. Det her betyder altså f af x gange g af x. f af x gange og nu skal vi erstatte f'a'x og g'a'x med det, de er lige med. Og derfor skal vi gange de to algebraiske udtryk. f(x) er her, og det er her. Og lad os gøre det. Det her er altså lige med 7x minus 5. Og det skal ganges med g'a'x. Og g'a'x er lige med x' i tredje. Plus 4x. Vi skal altså nu i gang med at gange to toledede udtryk. Og det kan godt være lidt svært. Det, der er vigtigt, det er at bevare overblikket. Vi skal altså gange det her udtryk med begge led i den anden parentes. Vi skal først gange 7x minus 5 med x i tredje. 7x Minus 5 i tredje. Vi har altså... Lad altså mig lige skrive det på en anden måde. Skrive det på den her måde. Vi har altså 7x minus 5 gange x i tredje. Plus 7x minus 5 gange 4x. gange 4x. Og nu skal vi gange ind i parenteserne igen. Normalt står det, man skal gange ind i parenteserne på venstre side, men den her gang står det på højre side. Det ville være det samme, hvis x i tredje stod på den anden side af parentesen. Hvis nu gange x i tredje med 7x og minus 5. x i tredje gange 7x er 7x i fjerde. x i tredje gange minus 5 er minus 5x i tredje. Og vi skal gøre det samme her. 4x gange 7x det er lige med 28x i anden. 4x gange minus 5 er minus 20x. Og lad os prøve at se, om vi kan reducere det her. Vi har kun et led med x i fjerde, et led med x i tredje, et led med x i anden og et led med x. Vi kan altså ikke reducere det her. Det her er produktet af to funktioner. Det er f gange g af x. Vi har fået en ny funktion ved at gange to andre funktioner.